Hey folkens, så er jeg tilbage igen. I må meget undskylde, at jeg ikke har været særlig aktiv på det seneste. Men det er fordi, at jeg har været lidt syg, og så har der også været nogle tekniske problemer med computeren, hvor jeg redigerer mine videoer på. Så det er derfor, at jeg ikke lige har været særlig aktiv på det seneste. Men det gør vi noget ved nu her. For et stykke tid siden var der en person, der skrev følgende besked. Og jeg lagde specielt mærke til, at de ikke vidste, hvordan man lavet et link. Så det vil jeg vise jer i den her video. Se, når man har et link, så markerer man det, og så højreklikker man, og så trykker man på den, der hedder kopier. Yeah. Og senere, så kan man så højreklikke igen, tryk indsæt, og voilà, så har man indsæt linket. Der er også en anden måde, man kan kopiere et link. Man kan gøre det, man markerer, så trykker man på Control og C, så har man kopieret linket. Når man så vil indsætte det igen, så klikker man der, hvor man vil indsætte det, så trykker man Control igen, og så trykker man V, og man kan indsætte det lige så mange gange, som man trykker V. Det I også skal være opmærksom på, det er, at I også kan kopiere og indsætte tekst. Så I kan skrive ja, alt muligt, og så kan I kopiere det og indsætte det lige så mange gange, I har lyst til. Så nu kan I bruge jeres nyfundne evner til at gå ind på alle mulige kanaler og bare skrive en hel masse lort. Yay! Yeah.